HIV is not for kids. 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 Break the silence. Mød Mary fra Burundi. Om morgenen, når hun skal i skole, følges hun altid med sin bedste veninde, Eva. Jeg er så glad, hvisker Mary. Min storebror kommer hjem på besøg i dag. Han kører minibus og bor i byen. Nej. Sarah, with an H. Det er Sara. Sara med H. Mary er lettet over, de andre heller ikke vil have Sara med til at spille fodbold. Rørte du hende? Pas på, du ikke får AIDS-lus. Det er jo Sara. Sara med H. Som i HIV. Da Mary kommer hjem fra skole, venter hendes storebror på hende. Han fortæller om alt det, han har oplevet inde i byen. Men pludselig bliver han så alvorlig. Du ved da godt, jeg har AIDS, ikke? Mary er bange for, at hun vil blive mobbet, ligesom Sara.